Årets cykeltur her i 2018 finder sted den 28. juni og går til området vest for Præstø Fjord. Vi starter fra Hanevangen kl. 9, og i løbet af en time er vi nået frem til Hotel Fjordkron, der ligger cirka midt i området omkring Præstø Fjord. Her afmonterer vi cyklerne fra bilen og påbegynder cykelturen op mod vest og Bækkeskov Gods. Vi har ikke kørt mange kilometer, før det går op for os, at det sydsjællandske landskab er temmelig bakket. Snart møder vi, hvad der senere går op for os, afbygningerne til Bækkeskov Gods. Vi kører ind igennem området og kan beundre den flotte bygning, der minder lidt om et gods, men jo egentlig bare er afbygningerne og formentlig bolig for godsforvalteren. Lidt længere fremme finder vi indgangen til Bækkeskov Gods. Dette gods har i mange år været ejet af Sobel-familien, men blev i 2017 for omkring 100 millioner kroner solgt til en udlandsdansker ved navn Michael Jebsen, som siges at have sit hovedregi i Hongkong. Der er egentlig ikke adgang for offentligheden, men vi kigger alligevel indenfor. Efter besøget på Bækkeskov Gods triller vi videre. Endnu en gang med at vi jævnligt bakker, men så trækker vi bare cyklerne. Det er varmt, og vi trænger til en pause. Den snupper vi her ved landevejen, inden vi cykler videre ned mod Snisere, hvis kirke vi på afstand kan beundre. Lidt længere fremme passerer vi Tvedemose Champignon. Der er tale om Danmarks største producent af champignon. Vi stopper, går indenfor og får de venlige mennesker lov til på egen hånd at besøge såvel produktionsområder som pakkeområder. Interessant oplevelse. Så går turen videre mod syd i det bakkede landskab frem mod Borse. I vil gerne se kirken i Borse, og jeg er så heldig at møde et par venlige kirkefolk, som fortæller om kirken og ovenikøbet inviterer os indenfor for at se på herlighederne. Så går turen mod øst af en temmelig smal markvej. Det lykkedes faktisk også at fare vild i skoven, men efter et kraftig vandring nåede vi frem til landevejen igen. Så besluttede vi at køre mod Bildringe og så herunder Bildringe Gods. Godset har i mange år været i familierne Rappen og Levenshaus eje. Lidt længere fremme ser vi gården Bellevue. Den har tidligere været enkesæde i forbindelse med Bildringe Gods, men nu ser den ud til at være omsat til moderne beboelse for velstående mennesker. Efter en kort cykeltur er vi nu fremme ved Bildringe Kirke med tilhørende bygninger. Kirken tilhørte oprindeligt godset, men er senere åben for almenheden. Det er et smukt kirkeanlæg, der ligger lige ved den tilhørende kilde, og kilden forsyner døbefonten med døbevand. Så triller vi de sidste par kilometer frem mod Præstø og vores frokoststed, Hotel Frederiksminde. Vi får en lækker frokost serveret i haven, mens vi nyder udsigten ud over den skønne Præstø Fjord. Næste stop er Nysø Gods, ganske tæt på Præstø. Der er tale om en ældre bygningskompleks, der har haft mange ejere gennem tiderne. Blandt andet baron Henrik Stampe, der var gode venner med blandt andet H.C. Andersen og Bertel Thorvaldsen. Bertel Thorvaldsen har et lille museum, og han arbejdede faktisk på Nysø Gods i en del af sit liv. Godsejer Peter Henrik Stampe Holst var gift med den tidligere sangerinde Marianne Thiemsen. Han døde imidlertid i 2010, og hun har valgt at fortsætte som godsejerinde. For en løg af mit hår, og jeg vil give dig min mor. 5-6
kilometer nord for Præstø ligger minikirken Sankt Peters Kapel. Vi forsøger at komme indenfor, men kirken er desværre låst. Men udenfor finder vi mindetavlen for Anders Lassen, en ganske ung dansk soldat, der i britisk tjeneste under 2. verdenskrig som den eneste dansker modtog Victoriakorset. Det gjorde han for sin tapperhed i forbindelse med militære operationer i det nordlige Italien. Tæt ved Sankt Peters Kapel findes et udsigtspunkt, udrustet med en kikkert. Det gør det muligt at se over mod Fedet og Præstø fra vores position. Få 100 meter mod nord finder vi igen Hotel Fjordkrogen. Vi får lastet cyklerne og slutter med en køledrink på hotellets terrasse. Herunder får vi en lang redegørelse af den kongelige tjener. Årets cykeltur på 39 km er slut. Tak for denne gang.